Kan I huske allerførste gang, at Krille og jeg kom ud og besøgte jer? Det lyder altså som et rimelig farligt eventyr, vi er ved at lave. Nogle viskelædere. Har de også nogle eventyr, vi skal fortælle? Og en blyantspidser. Hvad var det? Var det jer? Var det jer? Og næste gang, vi kom og besøgte jer, der tog I os med ud på legepladsen. Og der viste I os alle de fantastiske ting, der ligger ude i naturen, som gerne vil fortælle eventyr. En brændende. Så kom vi jo til at snakke om, at hvis det skulle være et mega sjovt H.C. Andersen Museum, så havde I nogle gode idéer. Så skulle der være eventyr, og børnene skulle have lov at fortælle eventyr. Og I fandt rigtig mange ting ude på jeres legeplads, som havde en historie, den gerne vil fortælle. Kan I huske det? Vi fandt på nogle rigtig sjove historier om det der juletræ, som blev savet i stykker. Og som slog en brud. Kan I huske det? Og bagefter, så tog I Kriller med rundt på legepladsen. Og der viste I ham, at uanset hvor man er, når der er børn, så opstår der virkelig fantastiske eventyr.